søde Julie, lige om lidt, om få uger, er det 14 år til, at vi ind i vores liv. En fantastisk dag for os. Vidunderlig lille pige, som beriger vores dejlige lille familie. Jeg ved ikke, om vi nogensinde har fortalt dig, at det er, du kom 3 uger for tidligt. Vi tænker nogle gange på, hvad det kan skyldes, og vi tror, vi har fundet svaret. Det var jo Sankt Hans aften, en festdag, og julet, det må du have hørt, for er der noget, du er opmærksom på, så er det, når der skal holdes fest. Så står du i første vej. Julie, det er fantastisk dejligt at være selskab for dig. Du er altid glad, altid positiv, og du har dine helt egne meninger om tingene. Ja, man bliver faktisk et mere positivt menneske at være sammen med dig. Det er rigtig faktisk. Det er sikkert en af grundene til, at du har så mange gode venner. Nu er det sikkert ikke alle i selskabet, der ved, at Julie i går blev nomineret til årets Barbie. Og årets diva. Og det er jo nomineringer, sådan noget, det arbejder med, det er hårdt arbejde. Det kommer ikke af sig selv. Man skal gøre mange positive indtryk for at komme med nogle ting. Og hos dig, Julie, der er plads til alle. Og man bliver altid mødt med et stort smil. Og den her positivitet, det skal du huske om det længe. Fordi verden er et bedre sted, end man skal. Man skal stå tidligt op for at følge med dig, Julie. Du er en aktiv ung dame. Nu er du desværre en del svøm med dine ben, dine knæ. Men før stod du på fodbold og badminton. Og selvom du er stadig lige nu, er du stadig badminton-træner. Du går flittigt i træningscenteret. Fotograferer sammen med vennerne. Står også højt. Og du går med reklamer. Men du er også lidt af en byggetrol. Du kan godt lide at være dig selv i gang imellem og lave én ting. Og det skal der også være mulighed for. Du ved godt, at tingene ikke kommer til selv, om man skal arbejde for, hvis man må opleve noget. Men du synes faktisk, at du er rigtig god til at finde balancen mellem, hvornår man skal være aktiv, og hvornår man kan lade være med at lave noget som helst. Og du har styr på rigtig mange ting, ikke mindst dine forældre. Den her evne til at udvikle de egne opgaver med smil og charme, den mener vi, at der er brug for et potentiale, som der er potentiale for en kommende stor lederkarriere. Julie, vi er utrolig stolte af dig, og vi synes, vi valgte en tager, at de dage, når du prøver at lægge allerede nu, virker som det er helt rigtigt for dig. Og du skal vide, at vi altid vil støtte dig og bakke dig op, når du har beslutninger, du tager. Husk nogle gange med lidt kommentarer på vejen og bemærkninger. Men det er jo vores pligt som forældre at være lidt på tværs en gang imellem. Man siger jo, at du nu træder ind i de voksnes rækker. Os, der kender dig, ved, at du i visse situationer mener, at der har du været længe. og i de kommende måneder, år, uger osv., der vil der opstå nye spændende diskussioner om, hvornår man er voksen og hvornår man ikke er voksen. Men som jeg også sagde til din søster, så skal du vide, at vi ved dig kun de bedste. Og uanset hvor tåbelige vi er som forældre, så skal du vide, at vi elsker dig. Vi er kun mennesker. Og for fremtiden ønsker vi dig kun alt godt og håber, at uanset hvordan det går, så skal vi altid have dine. Så synes jeg, at vi alle sammen skal rejse os op.